Nej. Jeg spiller, jeg spillede første episode. Wow. Tænk, at det kunne lade sig gøre. Gutter, I skal lige høre, hvad jeg gjorde her. Jeg løb mod deres deployment her i VG, ikke? Fordi jeg tænkte, de ville spawne der i en bil eller et eller andet. Så kan jeg høre bilen komme kørende. Og jeg løber derhen. Og jeg kan se, at den kommer lige mod mig. Og lige inden når jeg kommer over ind af døråbningen, så når jeg lukker den ene dør, du kan se det her fra Kasper. Og så springer den i luften med collision mod døren. What the fuck, man. Abbiamo perso l'obiettivo, uomini! Dobbiamo...